Godmorgen, ja. Jeg skal lige... Jamen, altså det kan jo godt være svært, fordi at det er jo nemt at falde, jeg vil ikke sige falde af på den, men sådan falde ned i et hul, hvor man bare tænker, at jamen, det kan sgu egentlig også være, at jeg ikke er god nok. Men der handler det jo bare om at finde nogle baner og komme ind i dem, og så sørge for at ligesom også at, hvad kan man sige, have et godt bagland, der er gode at snakke med og gode til at forsikre en om, at man er god nok. Og så også bare, ja, er der også andre ting, man kan arbejde med, mentalt træner og så videre. Så det er bare vigtigt, at man sørger for, at hovedet har det okay, fordi at så skal det nok komme herude på banen, hvis man laver det, der skal til. Jeg har bare, altså, i coronapausen, fordi det er klart, jeg spillede ikke så meget inden, så jeg tænkte bare, at nu skulle jeg bare komme tilbage i bedst mulig fysisk form, så jeg holdt det stort set ikke en fridag i coronapausen, og så egentlig bare, ja, lad det køre videre, efter vi er kommet tilbage, for bare og ja, stå bedst muligt, og så fortsætte med alle de ting, som jeg egentlig synes, jeg også har været god til inden, med at, ja, lave ekstra herude på banen og så videre. Så det har egentlig bare været, ja, som sagt, at finde de der små procenter, man ligesom kan arbejde med. Altså, umiddelbart så handler det jo bare om at gå ud og levere det, man kan hver eneste dag, og det synes jeg, at jeg gør. Og så er det jo op til træner og ledere at beslutte, om man skal spille om søndagen. Så nej, det har ikke været sådan, at jeg decideret har tvivlet på noget. Jeg har hele tiden troet på, at jeg var god nok, og det er jo trods alt også det vigtigste for, at man ligesom kreperer, at man tror på sig selv. Det har bare været rigtig dejligt at se, at det hårde arbejde, man laver hver dag, det giver på det, og at man kan få lov til at gå ind og få chancen.